Psycho Brian. Vi er Broken Bones. Vi er Broken Bones. Lige lidt fjes. Og det her, det er hård narko. Det kan vi godt lide. Og det er det pigtråd, og det har vi i studiet, fordi det er det, vi spiller. Hvor fuck, vi står inde på Ingeplads. Ingeplads der. Ja. Jeg ser idioten der, ikke? Han står og tyrer flasker efter en hund, der er sådan halter, ikke? Det var omkring 86, 87 eller sådan noget. En aften, hvor vi sad nede med en af vores venner, der hedder Junkie, eller nede på Søborg Bodega. Men så sagde han, at han skulle vise os noget, der var voldlæret, så vi gik med ham ned på Gladsaxe Kirkegård. Og vi gravede en gammel dame, og så skar vi hovedet af der, og lavede en bong ud af hovedet. Som vi røg på derude i hans lejlighed, derude i Gladsaxe, ikke? Så falder Junkieren oven på kraniet eller sådan noget, ikke? Vi var totalt skæve, fuldstændig, helt blæste der. Så kraniet knuser ud over det hele, og der kigger vi to så på hinanden. Ja, Broken Bones, man. Præcis, Broken Bones. Broken Bones, man. Den har vi købt for det, ikke? Den er rød, fordi djævlen er så rød. Vi havde en ven, der hed Heavy Henning, som havde et program, der hed Metal Zone på Hvidovre Lokalradio. Og han synes, at vi var voldblære, vi sendte et bånd ind til ham der, han hørte det der, han synes, det var svedigt. Så vi fik lov til at spille på hans radioprogram der. Og der var ret mange, der skrev ind eller ringede ind der og sagde, at det var for svedigt, det der musik, vi lavede. De var nede med det, og de ville gerne have en kopi af nogle af numrene der. Så vi blev kontaktet faktisk også af et pladeselskab der. Og vi udgav vores første plade, som hedder Destroy Your Life for Satan. Jeg tror, at planen er at tage til Tyskland. Ja, vi skal ud af Nordvest, ikke? Scenen er ikke stor nok længere. Der var den engang, men den folk er flyttet. Sådan er det ikke, så vi skal til Tyskland. Vi har nogle planer for noget live show. Vi skal have 13 store trommer der på scenen, du ved, han kan spille på. Ja. Det kan være, at vi kan få skrevet nogle nye numre og sådan noget. Det er lidt idé. Det kan jeg ikke, tror jeg. Du fatter ikke en skid af livet, gør du det? Du forstår ikke det. Forstår du den livsstil, eller hvad? Forstår du, hvordan vi lever? Det er sådan, jeg vil leve. Selvom vi er venner, så kan jeg godt lide sådan